Her er Ib. Ib er cykelmotionist. Han tænker over, hvordan han cykler. Han kører nemlig med god stil i trafikken. Ib og hans venner sørger for at fylde sig lidt som muligt, så de kører en og en, når de cykler på smalle veje med trafik. Det er god cykelstil. Følg de 10 cykelråd. Så kører du med god stil og spreder god cykelkarma på vejene.